Ja, det her det er så min skitsemodel af mit arkitekturprojekt omkring sakrale rum og kirker. Og som I kan se her, så har jeg lavet en Minecraft-model øh, af den kirke sakrale rum, som jeg synes skal placeres på den bagerste græsplæne mellem de to kirker. Som I kan se her, så har jeg skrevet forneden i billedet, at den lille røde firkant der, det er det samme som en kvadratmeter. Og det er for, at I skal prøve at få en lille smule størrelsesfornemmelse af, hvad jeg har tænkt mig. For jeg har sådan set fyldt græsplænen ud næsten 100% i forhold til størrelse. Ja, jeg synes bare, vi skal kigge nærmere på, hvad det er, jeg har bygget. Man går ind her. Det er vest. Man går ind af vest. Og det er den eneste indgang på jordoverfladen. Så kommer man ind i sådan et indgangsrum først, som er bestående af et 8 x 8 meter stort rum, som kan bruges til for eksempel våbenhus eller andre former for klargøring af indtrængen i det her sakrale rum. Til højre og til venstre, der ser vi en trappe, og de fører begge to samme steder hen. Så jeg starter lige med at gå op ad den her trappe her, for at vise jer, hvad det er, den fører hen til. Her på første etage, der er der et lille forsamlingsrum. Det kunne være et klokkeværk, det kunne være et bibliotek, det er ikke helt bestemt endnu. Men det er i hvert fald sådan et opholdsrum, som kan bruges til forskellige aktiviteter, som meditation, yoga og så videre. Og hernede, der er tænkt, at der kunne stå et stort orgel, som fører ind i kirkerummet, som vi har her nedenfor. Jeg vil lige vise jer tårnen en gang, inden vi går videre ned til kirkerummene. Det her, det er så det øverste tårn i vestgavlen. Og som man kan se, masser af vinduer kan bruges som et klokketårn, kan bruges som et udkigstårn til astronomi for den sags skyld, hvor man kigger på stjerner, hvis det er det, man vil. Også lidt heldigt over. Og så de søjler her, som jeg finder meget fascinerende at bruge. Både i tårnet her, men også nede i det sakrale kirkerum, som vi går ned og kigger på nu. Så går vi ind i kirkerummet, og det er det, der minder mest om en almindelig kirke. Her der ser vi et indgangsgulv. Det kan være her, hvor man bliver gift, et bryllup, og den vej vi kigger nu, det er mod øst. Så når solen stiger op her, så burde man kunne se den gennem vinduet her. Der er egentlig et andet rum om bag ved vinduet, men bag ved det igen, der er så et nyt vindue, så man kan kigge hele vejen igennem. Jeg har benyttet sådan nogle klassicistiske søjler her, som man har brugt i antikkens Grækenland, fordi det også giver sådan lidt helligt, lidt tempel fornemmelse. Brugt så meget hvid som muligt, men samtidig også den her røde udsmykning, for ligesom at give en lille smule jordnærhed alligevel, sådan så man også kan se sammenhængen mellem himmel og jord.
Også med det mønster, ja, det er sådan set lidt tilfældigt mønster, det har ikke sådan en decideret effekt. Men her på gulvet, der kan I se, at jeg har lavet et mønster, der går hen til indgangen til de 2 andre sakrale rum. Hvor det første her er, ja, man kan sige, at det kan bruges til en anden religion, det kan også bruges til forsamlingslokaler, til store musikkoncerter osv. Og det er brugt som, det er lavet som et kvadrat ind i et rektangel. Så hvis jeg lige putter en lille smule lys på her, jeg drikker den her, så kan I se, hvordan at taget er flettet op. Jeg beklager de her blå cirkler, der kommer op, men det er Minecraft, der ikke har lært at lave lys uden. Hvis vi kigger ud af vinduet her, så det er så nordøst, det her nordvest, og hvis vi så går herind i det fjerde sakralrum her, så kigger den mod sydøst. Så hvis man skal bruge det til religion, det her, så bliver det her til islam, fordi den vender mod Mekka. Og her er så det vindue, som jeg snakkede om før, hvor man kan kigge hele vejen igennem kirkerummet, og så videre ud gennem det her skrå vindue, som vender mod sydøst. Og nu ser det ud som om solen står op her i Minecraft, så vi kan lige se, at det passer lige om et øjeblik. I mellemtiden så vil jeg lige hurtigt vise jer trappeopgangen, som den store søjle, som vi så inde i det andet rum lige før. Det fører nemlig op i et andet tårn. Og det kan egentlig have mange former for funktioner. Det er ikke helt bestemt endnu. Det kan være til astronomi. Det kan være en restaurant for den sags skyld, eller et andet forsamlingssted, hvor man ønsker at komme tættere til hinanden. Det kan også være et overnatningssted for besøgende, eventuelt for universet, hvis man tror på den slags. Så har jeg sådan set lavet et terrasse heroppe på toppen, hvor man kan kigge ud over hele Skive og se stjernerne og få en flyvende tallerken parkeret, hvis man er så heldig. Og det er jo sådan set så også en indgang, hvor man så kan komme ind og besøge det jordiske fra himlen. Nu kan se, hvad den sol den bliver af. Jeg kan lige nu at vise solopgangen. Så lige et udvendigt kig. Nu ser vi den bagfra her. Den lange side her til på venstre side, den er 40 meter lang. Den her side her, den er 28,5 meter lang. Det samme med den her. Og herover der er den så også 28,20 herover. Det højeste punkt, det er cirka 30 meter. Og det er så heroppe på landingspladsen for flyvende tallerken. Nå, nu kommer solen. Det er lige det sidste, jeg gerne vil vise jer. Fordi at det viser, hvordan at man kan se hele vejen igennem. Nu kan I se, at solen kommer op her i øst. Og man kigger igennem det sakrale kirkerum. Og så videre ind i det rum, der vender mod sydøst. Og der kan man så se igennem vinduet i det rum, der vender mod sydøst. Solen står op. Og det er sådan set det, der er pointen i, at den vender, som den gør. Og at man kan få lyset ind. Så jeg håber, I synes om videoen og kan bruge den til fremtidig erfaring.